Bare folk er nysgerrige, sådan, hvad er det her for noget, men også bare sådan, åh, det ser fedt ud, får man lige lidt ros, og der er også nogen, der spørger, hvad er det, og hvad skal det blive, ikke? Så jo, der er mange, der kommer forbi. Projektet eller tankerne var jo egentlig at komme og være med til at male og støtte et godt projekt, og tankerne specifikt bag mit værk var egentlig, det handler om kommunikation. Det er fugl og en fisk, der prøver at tale sammen, og det kan godt nogle gange være lidt svært. Altså, folk er meget nysgerrige, de synes, det er spændende, så det er meget sjovt. Det er meget hyggeligt at snakke med folk på den måde, synes jeg. Ja.